Giv mig lige det der kamera. Giv mig det kamera. Hvad laver man det der optager kampen? Ja, så han optager kampen, men jeg skal bare ind, og de skal også snart gjort. FKF! Samle jer her! Emil, lav! Emil, er du klar til kampen? Emil, er du klar til kampen? Altid på. Er du klar? Hvad tror du angående kampen i dag? Vi vinder 3-0. I skal snakke, jeg skal høre, godt. Hold nu. Kom! FKF! Otta, kom! Kom her! Hejde! Dreng, hør lige efter. Hør lige efter. Vi presser ikke. Jeg har sagt det 3 gange nu. Vi presser ikke. Vi har ikke luft til det. Vi står dernede. Vi er uden, vi har hurtige spillere. Vi har gode angriber. Vi spiller sikkert. Vi kører den rundt i forsvar. Vi spiller tålmodigt. Ikke alt det der stress. Presser de nogle gange, hvis vi er nødt til det. Vi laver en lang bold. Ellers får vi den ud. Lad mig lige tilføje. Prøv at I skal ikke, drible skal ikke være det første, I tænker på. Spil, hvis det er. Max Soberrange. Ja. 3 gange. 3 gange husk det bedste. Husk, spiller til bolden, ikke? Lad Bjergs ben være stærk. Ikke bliver svag bolden, du. Hvis I spiller tilbage til mig, bare spil. Lad være frygte. Når jeg er klar, så er jeg klar. 3 gange husk det bedste. Højre ben. Bare en gang. Okay? Lad være at få dem til at skyde, drenge. Prøv at beskytte dem. Husk det bedste! Hejde! Held og lykke. Måske I vinder, måske taber I. God kamp, dommer. Hvad hedder du? Jeg vinder hver gang. Hvad hedder du? Lars. Lars hvad? Reinbach. Det kommer på internettet. Og det er tilskuerne her. Vi sætter den til lækker til Lars på Facebook, altså. Har I set den anden? Hvor kender han? Vi laver vores egen show i... Hvorfor sker den? Sammen er i gang op til kampen. Ja. Jeg kan ikke finde ud af det. Hvor gør jeg det? Ja, han er god. Han er god, men han er også irriterende. Det er jeg har spillet med ham i lidt. Hvor zoomer man ind? Hvad er det der? Kender ham? Tag kameraet. Okay, lidt dig og lidt ham. Hvor zoomer man ind? Er der ikke noget der? Zoom? Ja. Hvor hen? Deroppe. Ja, okay. Deroppe. Frem og tilbage. Anker! Styr dernede! Det kommer først i næste. Har de vist jer, hvordan det ser ud? Det er blå i midten, og så rød i siden.
Ligesom det der, ikke? Nej. Det lå helt lige her i midten, så ud over det hele. Tag lige mig også, Radosh. Vent optager. Du er matchup, jo. Jeg har indført en anden optag. Ja, vi skal nok gøre det. Prøv at tænke, hvis der kommer noget nu. Igen. Dommerne, jo ringe. Kampen, du kan godt lade det. Sådan der. Nej, den er ikke ude. Spil du bare videre, der var lavet her på. Sådan der, Mads. Rigtig meget. Ej, skal spille den. Det der suger egentlig, det er dårligt, man får ind til at boble sådan. Ja, man kan helt boble på nu. Kom nu! Den kan bare venstre. Godt angreb, blå! Hvorfor de tre mand dernede? Mod en. Han er god om der. Han er rigtig god. Ja, den er vandt. Kom blå, diriger hinanden, kom! Sådan! Han blev nummer 10 fra dem, ikke?
Må du røve lidt, ikke også? Mig, der anfører sådan rigtig normalt, men i dag er jeg skadet. Når bolden er her, tag driblinger, mand. Ved du, når Emre er god? Nej, han er Heibertsen her. Ind i boksen! Heibertsen, han tager et bolden. Kom, fæk, to mand, kom. Rigtigt, kom. Det er godt lavet det der. Men ikke, der skal først vende sammen. Så er der kort. Skal det gule? Det er godt det der, dommer! Det var sgu ikke! Nej, det er bare et spil. Det er ikke for spil, det var bare. Udnytt det nu! Han er allerede set af inden i døden. Han var meget nervøs, og der var også noget derinde, der ikke gad at vinde vores kamp. Vi er midt oppe! Udnyt det nu! Udnyt det, de 10 mand, udnyt det! De sagde nej. Hvorfor var det i stedet? De har spurgt op, og har fundet ham. Skulle de mand overtale sig? Det sagde han ikke. Så der var faktisk en anden, der kunne dømme? Ja. Har du noget tung? Nu er den her! Har han tabt sig? Kom så, tag det op! Venstre! Mustafa, snak!
Sig, når du vil have bolden. Presse, Adam, presse. Godt pres. Kom nu, FK, udnyt det for fanden, mand. De kilder. Adam, Obrista. Ümit, koş Ümit, koş. Ümit er nu. Tålmodighed. Ümit, bolden rundt. Videre! Kom nu, skub om! Passe! Send den nu. Kom igen! Hold den. Rolig, stille og roligt. Michael! Det bliver hurtigt fødder, mand. Presse! Nej, rolig. Michael! Kom! Michael! Elmer, stille og roligt! Kig op! Kom nu, Blå! Spil den nærmeste! Jeg tror, det er helt så lang bolde. Jamen, I kan da tænke godt, men han vil gerne have folk, der går mod ham. De kan ikke spille for os. Kom nu! Ui. Kom igen! Hvis han rammer én gang, så er det mål. Ilias, her bolden, kom her. Tag ud. Sig noget, Elias. Han er helt fri her. Kom nu, Elmer! Nej, han er forsvar. Mikael, topu aldıktan sonra kenarlara oyna. Kendini sınav. Elias, kom nu. Alta var. Råber. Det er forsvarsspræk, I skubber op. Det er forsvarsspræk. Blå! Godt så, Heidermann! Det er flot, det her! Sådan en forsvarsspil, man skal lave. Tag en mand mere! Kender du er en god træner? Dæk nu op, for helvede! Det er bare lidt kæft, mand. Nej, du skal rigtig tage mig fri, jo.
Arthur, åbn spillet. Arthur, kom med, Arthur. Ej, mand. Sidste. Presse! Der er vi. Lige Michael! Kom igen, Blok, kom igen! Okay, min op. Løbe! Ja, kom! Arthur, alene, rødt! Shoot! Lad dem skyde, mand. Ilias, bare følg ned, Ilias, følg ned. Vi er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mod... Han rører ham ikke engang. Allez, Ymit, på dig. Nej, stod. Stop op. Det er godt taget, det der Ymit, mand. Enver, şoğlan biraz daha arkaya iş yapın. Vallahi han da görse biz de Ja. Kom nu, Blå! Det er kun et mål! Så også er det lige på starten 9 mænd tilbage. Kom nu, Blå! I er en mand i overtal! Hvorfor er det på marken, eller bare kæmpe om det her, mand? Det er jo Devam igen, valla devam igen lan. Det var rigtig det der, mand. Haydar, kom igen, Haydar. Det er godt det der. Det var godt. Det var en meget og målskriver for Tikøb, det var ganske få minutter efter, så scorede Rundin til 2-0.
Hold kæft, hvor er det godt spillet. Han er dygtig, han angriber nu. Afdøden, afdøden. Er det? Han er altid været sådan der. Gå og spil, Emre. Gå og klare om spil. Når man kigger udefra, ikke? Man kan godt se alle fejlene. Men hvor banen, man kan ikke se den. Det er så skide. Kom lige fremad, fremad nu, Dennis. Eller fremad. Robot. Kom nu, åbne op! Ikke lange bold. Kom, det er markering af vores land. Du er højt, mand. Kæft, hvor er det smukt, Heider. Heider, det er klasse, det der! Nej, godt, han var skudspil, mand! Giv mig den der kamera. Du vil... Giv mig den. Det var ren tackling, men det kan ske. Og den gule kort går til Enver Altintash. Ahmed! Vi skifter lige dommer. Stop 2 sekunder, vent. Vi skifter også. Nummer 11 går ud. Og Ahmed, når Namru der går ind lige nu. Hallo? Og bolden er hos Tjekøb nu. Nummer 2 har bolden. Kører nu til højre venstre kant. Og der lægger indlæg. Og det er godt lavet af Heider igen. Heider. Og bolden hos Tjekøb. Tjekøb spiller den rundt. Tjekøb har bolden. Tjekøb har bolden stadig. Og det er farligt. Tjekøb har bolden. Og han slår den ind. Nej, det gør han ikke alligevel. Og godt tør Adam! Adam igen her! Alle er på kamera her, Enver Altintash. Og bolden bliver skudt af Tjekøb. Og den er ikke her. Ja. Hvordan kan det være, at du fik den gule kort der? Jamen, hvad synes du om dommerens
Så jeg gik efter bolden, men jeg fik manden. Det er godt. Godt at høre. Det er flot. Og der træneren her, Sulaiman Benli. Hey, det der, det er ikke godt. Du er til fodboldkamp. Skal have noget energi. Flot skud her. Tag lidt. Jeg er blevet træt. Tag det kamp. Jeg tager den der. Jeg kan ikke finde at filme, bare så du ved det. Nej, nu. Bare trykke ud. Ja. Hold den her også. Kan du det? Nej. Bare hold med en hånd. Hvad skal du med den her? Den regner. Bare læg den. Er du dyr? Hvorfor skulle Du er mere koncentreret, Er du ikke? Godt spillet. Så er der mål! Nej. Jeg må ikke forbi der. Det var stærkt det der Tikken. Sidste Tikken, vi går når det at komme frem. Du har lidt i den. Første gang her på. Første gang på. Kom op, skidnede. Au, det gjorde. Jeg gider ikke gå. Kom, Adam. Kom nu! Det regner altså ikke. Jamen, de gamer den lidt. Kom igen! Kom ud, drengen! Ümit, snart Ümit. Jeg må få ondt i armen der, mand. Haydar, Ümit'i gör. Ümit abi ortaya doğru koş. Kom igen, Haydar! Det er godt nok, det der. Kom tilbage, Blå! Kom tilbage! Alene. Kom nu! Nej! Kom! Kan jeg ikke mere, men... Oh shit. Adam abi ne lan? Allah billah. Hvor lang tid til kortet, Kom lige og tag den ene eller anden, Wallah. Jeg kan ikke det her. Hold ud, wallah. Jeg kan ikke, mand. Er det svært, filmet? Ja, det giver for ondt i håndledet. Yeter dakikası. Alle der råber på dig, eller? Så slå dem alle sammen. Stresser, når alle der råber på dig.
Kør meget godt. Ja, det er stress. Det siger spil, ikke? Jeg spiller den, og så siger du til mig, hvorfor spiller du mand der dækket? Vi er alle sammen med dækket, løb så ikke med dækket. Det er det, jeg siger. Vi kan ikke løbe. Kigger på den mand, du spiller. Okay? Ej, kom med ikke meget med. Eller så sige åbne. Bare den der. Er der på sejt der? Problemet er, at de åbner ikke. Der har vi en linjevagter lige her. Oğlum yoruldu ya Süleyman abi. Hvad lavede det der, mand? Det var en undskyldning, det der. Ej, han er ikke også sejt på 14'eren. Hvor meget lige spiller den 42? Du skal også løbe ind på banen. Når du skal løbe helt ind til den. Okay, linjevagter. Hvor er bolden henne? Der. Emre, din bror, han er blevet rigtig tung, hvis man... Emil, man, hvad sker der for dig, mand? For helvede, mand. Han er rigtig tung, mand. Du gav ham øjne, da du sagde, at han var god. Nej, så det spiller godt. Og der har vi en af gør klar. nogle fede sko, han har. Gør dig klar, en af. Hvad er du klar til at komme ind, Emre? Gud, nej! Nej, Gud, kom på film. Der er straffe. Ej, jeg rammer ham ikke, mand. Er der straffe? Nej. Rammer stå. Ah, det lækker. Han har stået. O da gidiyor kardeş. Mustafa. Sen söyle. Kartı da aldın mı aslında? Du skal jo op på toppen. Ja, kameramand. Optag. Haydar, ne oldu? Optager også lige de der centralt, jeg kigger, hvad det laver, så hvad det laver. Nej, hvor er det? Det er der. Banken på det hurtigt. Giv mig det. Træt. Der må være foran. Ej, det er ude for feltet. Nå, han har ikke fået noget. Jo, i starten der står en, skal du så tage nu. To gule og en. Jo, se den her mål, optag det. Se den her mål. Det er ikke ham, der... Jo. Lad mig låne den der, mand. Jo, fra fly. Hvor er den fra? Og der er mål. Alene! Emre git. Spil bolden blå. Ja. Nej. Der er offside. Har du på tv? Og du ved det. Kom så nærmere.
Ikke? Skud jo, altså. Vil du have den her? Hvad lige sige? Skal man? Jeg gider ikke. Om du gider ikke noget, mand. Det er din brors hold, Du var mand. der op til 30 minutter. Jo, I kan holde den her. Jeg kommer til at lige med Oğlum o değil hani boş kalın ya bir şey sen bak ha boş kalın. Det er så sygt, at du hopper ved. Adamın niye gülüyor? Oğlum onu bilerek yaptım. Ya gol mü sarı kart mı? Vi har stadig chancen. 4-0 olsa neyse. Er det din papir, Ismail? Mange lige. Altså nu. Du må bare ikke tage den med hjem. Nej, nej. Tag den ned. Og der er også, når man er herude, man siger, jeg kunne gøre det her bedre, jeg kan gøre det. Når man er inde i banen, det er svært. Jeg vil ikke op. Vi har det på kamera, dommer! Var du opsagt? Jeg så det ikke. Jeg så Ja. det angrebet. Står det 3-0? Synd. Men du skal faktisk vente. Il y a 3-0 à les rouges. Ne dedi? Ej, dommer, mand. 3 haserne for. Det giver gul, han rører. Hey, dommer. Vallahi Tarık du spiller syg. Vallahi Ümit abi. Yemin ediyorum der er ikke, de har brug for dig. Jeg ved godt, du tager den. Der er ikke også? Det var altid en teknik til, at der kommer 3 eller 4. Geldi böyle. Hele. Valla bile konuşmuyor ya. Gol pas yazıyor. Jara, jeg tror truppen er kommet ind. Jeg kan ikke se det. Der er 1 minut tilbage. Jeg kan ikke mere, mand. Normalt ikke nogen, der slår det på, når det er sådan alvorligt. Dommerne skal se det. Nej, det er flabet, når det her. Opstilling her! Hey, opstilling til Jøb! Hey! 2 minutter til pause! Kig igen her! Bagved! Bagved! Længere! Tøj! Kig, kom! 2 minutter til pause! Midten!
Den er ikke en stor skød. Det er farligt. Det skal væk. Skub op, skub op. Lad os lige gemme. Kameraet skal ind i taktikken. Godt. Så vil du stoppe det der. Er det en af hans arme 1 centimeter med hånden? Okay, ja. Nej, det er han ikke. Gå væk, når du skal på ham. Kom, er det ikke en gul kort efter pausen, eller hvad? 3 minutter. 2 minutter. Hvad skal jeg gøre? Så den der redning der? Ja, fedt og vel. Jeg vil gerne se igen. Prøv lige at komme her. Hør lige efter. I kan se, hvordan det er, når folk har drukket, folk har lavet alt muligt fankamp. Er det fedt at være til grin ude på en bane nu? Helt seriøst, er det fedt at være til grin på en bane? Der er ikke nogen, der spiller for hinanden. Folk, de kan ikke lave en aflevering, de er helt væk, mand. Jeg mener, at det er til grin over for hinanden, det der også. Fuck om kampen med til grin, men lad os gøre det for hinanden i det mindste. Have respekt for hinanden. Ellers, der er ikke så meget, vi prøver at gøre det. Det er rigtigt. Bare gør os bedst. Gode redninger, Adam Arve. Der Der er ikke noget at gøre. Det burde ikke være sket alt det der, ikke? Det er nogle lette mål, de har fået. Det synes jeg. Jeg kan ikke mange gange fra 3-0 til 3-3. Vi kan godt gøre det igen. Ham der scorede det der 2 mål, han er farlig, men han kan finde på at sige sådan noget der. Det er ikke bussen, altså ikke her. Det er sådan noget andet. Ja, men kameraet må gerne... Hold en pause. Nej, jeg tager lidt fint. Ja, så er du kommet. Orta sağda. Sağ tarafta Ahmet var. Kommer du fra mit forsvar stadig. Så kommer du stadig der, hvor der er. Elias er der også. Så vi laver efter 3 minutter, for vi får tage en skiftning, hvor jeg også lige kommer med det. Jeg tror, det vil hjælpe på det. Hvis I har nogle andre meninger, så må I gerne sige. Jeg synes, det er en god mening, det der. Jeg vil gerne have ikke over 10 minutter. Jeg synes også, at Umit skal komme ind. Hvor er han henne? Hvorfor er han ude? Så der kamera bliver rødt, mand. Vi kan også på. Ja, du har kasket, mand. Hold lige min telefon ringer. Süleyman tutar mısın şunu? Cebin hep dolu. Kom ind her sådan. Og så kan han sådan det også. Nummer 2. Det er også gode her, Patrick. Han er skide hurtigt. Altså, han får bolden her tilbage ved. Han skal have det foran. Bolden skal være foran her. Han skal have bolden foran her. Kom med. Ikke bagved. Skyd på målmanden, men Voller, prøv lige at afprøve målmanden. Voller, han laver intet. Vent med at løbe ind, så du har bolden, og så løbe mod bolden. Du må også prøve udefra, dreng. Du har mere plads. Prøv udefra, prøv. Men vi kan sagtens, men I har spillet en bil første 20 minutter, mand. Kom nu. Nej, det. Der skal Kom aflevere. nu, gutter, vi kan sagtens, mand. Jeg mener det, vi kan Tag nogle chancer. Nej, du må stoppe. Ja, valla Emre, Altay Gaz, han er meget fri hele tiden.
Ha, der. Har du kætskab? Det der fjendskab, Jamen, jeg får du skal bruge. jeg får ikke mulighed. Jeg kan godt se. Lige meget hvor du hen, selvom du sparker herfra, den går ind. Jeg er 100% sikker. Jeg har sparket den selv. Jeg har set dig med store mange mål sidste år. Er du set det? Det er synd, han ikke kan... Han er længere sparket. Han er længere om det. Han skal bare tage 2 træk. Anden gang, så skal han bare sparke. Han er acayip süper oldu mu? Den går ind 100%. Jeg vil sende en çoğulsaydı ne çocuğun ismi? Nej, Christian değil. Christian gitti yok, Christian değil. Sen olsasına gidi ya. Burak olsaydı, Ya. ya ikiniz olsaydınız yani böyle olmazdı maç yani. Burak hani mavi. Sen de öyle. Burak bilen mi? Burak bir. Abla ikke også? Vallahi han er blevet meget bedre end Burak. Abla han kan godt blive til noget faktisk. Ja? Abla finder. Han kan godt blive til noget. Han er meget stærk. Det nytter ikke noget, når man er gode spiller, fordi man aldrig skal tage hele til det. Det er fuldstændig lige godt, og så er det der kunne han aldrig blive vant til. Det skal også være lidt ligesom... Han er rigtig namus, som det bare til. Han siger, hvis Real Madrid vinder, så skal jeg give min kone ud til hele holdet. Og så give ham namus. Men Kardeş, hende der pigen, hun er også mærkelig. Hun har været sammen med mange, mens han har været sammen med Balotelli. De parter med. Zina helt bundet med. Ja. Hey! Kom videre! Kom så, nu! Skal der stille bolden, mand? Atavar. Nej, kan der være med komiksen. Kom igen. Du bare tager en paraply, og så går du bare væk. Så kom ind i, man. Rundt og bygge, mashallah, I er rigtig høje af de nye generationer. Kom med igen! Han skal indad følge det. Han skal lige komme tilbage, så der er en prøv at spænde til at flytte med kræfter. Han skal lige komme. Det bliver lidt... Der er mål. Der er mål. Skiller han det? Nej, han skyder, han placerer den. Der er mål. Jeg kender ham der. Hat-trick op den anden. Er det Ole igen? Ole, ikke Ole. Ole. Ja. Han hedder Olsen. Der var der bună Türkiye'de birçok şey biliyordum hem de gaz. Hiç böyle girmedi takıma. Hep böyle üzüle bakıyordum maça. Bizim gazları böyle. Şu olan da ben Türkiye'ye gittim biliyor musun? Ne ileri. Han kom aldrig ind på banen. Şimdi begyndte der til. Kom du ind? Vi spiller mod, jeg tror det er, jeg er ikke sikker, vel? Zine. Vi før der lige var der. Jeg er ikke det her, jeg er ikke nok i fodbold, jeg er ikke nok. Kender han? Mama skal han ikke ind? Noget over min taske. Girdin mi içeriye bizi? Üstlerine gidin hep. Og målscore for Kiko var nummer 11.
Udnytte det sådan. Ja. Wallah, jeg har ondt i armen. Så må du tage den lidt ned og så op igen. Emma, kan du ikke tage den? Jeg har ondt i mine ben. Åh ja, mand. Gå nu ind, mand. Vi har brug for dig, mand. Hvorfor skal du åbne mandens haram? Hvad var det dig? Der er ikke også, du er meget finder, du er farlig, Wallah. Hvorfor jeg er så sagt til mig, mand. Vi stopper hende den anden væg. Ved du hvad? Ja? Ama orada kaldı mı? Jeg skal få dig i 3 dage. På fredag til søndag. Er det mand? Det er ikke et eller andet sommerhus, som sjovt. Jeg er ikke sikker. Adam, stand! Keep the pressure! Keep the pressure! Punk ass! Şaka yapıyorum Sinan abi ya. Wallah, jeg har fået ondt i armen, mand. Oğlum yatıyor snarere da. Ben hem mega sen med næsen. Bruger bare snarere. Sådan! Hvad så? Rally! Ikke op til de der, det går bare stykker. Sådan. Muncuk kanka sucuk. Indfør den her! Ja, Emre er også med sammen. Hun gør rigtig mange ting på holdet. Alene! Gidelim. Sådan er det sgu ikke! Jeg har den nu, mand! Kim çıkacak Süleyman amca? Ya gidelim diyorum. Emre abi, tag den lige, Wallah. Altså bare tage ned, Randers. Tænd lidt ned. Kenan, tag lige her for hans arm. Det er sundt for ham, mand. Jeg vil optage lidt, men jeg ved ikke mere. Jeg tror op til 30 minutter. Omar, kommer lige optag. Biceps, mand. I kører, kom Hvad? optag. Emre, du er på fly op til lige. Jeg skal da med Zikir færdig, så kommer jeg. Jeg håber, den er. Bare Jare, bare kan Jare. Det er fransk. Ika. Du hedder bare Ika. Ika. Giv mig, jeg tager lige lidt fra den her færdig, så er det. Hvor lang tid? 3 sekunder. Inshallah. Hvor mange så var? Lang over igen over. Ja, lad mig bare lidt fransk. Vous parlez français. Vous parlez français.
Avdal, træk ind mod midten, kardeş. Hvem? Står du 4-0? Ja. Så løber vi lige før vi bare skal gå. Der er ikke noget. Er det rigtigt? Ryk. Jeg skal bare lade Ronaldo-toppen. Skråt bagud. Rummer, du tænker sådan ikke, men det går uden at få forspilling på lyder. Stand der, Josh, stand! Hvad var vildt? Jeg lavede den der, de kommer ind i game. Hvis du bliver spurgt hver uge, så synes du nok komme til at spille. Man kan ikke spille sådan noget. Jeg spiller mere over mig. Spil bolden, Flo! Sådan! Ui! Ümit, gør dig klar, mand. Skal jeg trøste mål? Skal jeg trøste mål? Det må være, han står fandme godt i dag. Dem er. Det der mål, ikke også? Det er specielt, han er. Der er ikke noget ved det. Ryk! Jeg er med dig. Vallahi. Hvad siger du? Vi kan ikke rushe Robo, mand. Kender Adjan stærkere end dig? Som folk siger, det handler ikke om størrelsen. Godt lavet, Ahmed, mand. Det er ligesom også i gamle dage. Ümit, skal du ind? Avdal çıkart. Han er klar, Ümit er klar. Nej! Godt lavet, Avdal, mand. Pres! Han må ikke tage den op. Det bliver koldt. Det hjælper ikke en lottejagt, Walter. Jeg skal sælge den også. Omar, kan du ikke stå hen, og så kommer vi... Omar, kom lige siden af mig og hold det. Jeg laver papir over dig. Den her. For hvad vejen? Ibrahim? Nej, mig. Du sagde det til Ibrahim, han skulle lukke den nu. Det er rigtig ret. Har du ikke lukket den? Walter, jeg kan slet ikke huske det, mand. Prøv at ringe til Ibrahim hurtigt. Han er til dynen, mand. Prøv at ringe til ham. Det er Nishan kardeş. Düğün değil ya. Nishan, ja. Nej, han havde slukket den. Tamam, luksus mand. Ja, vallahi det Allah koster mig at ske. Der kan ikke ske noget faktisk, kan man? Tryk den, mand! Den er god! Nej, mand. Kom igen!
Det er ikke til hinanden lige nu. Outdoor. Nej! Hvad fanden, mand? Tag kameraet ind på banen. Tag kameraet ind på banen. Gå ind på banen. Kom. Zoom ind, zoom ind. Kom, vi skal herover, kom herover. Vi skal straffe. Kom hurtigt. Hurtigt. Kom hurtigt. Kom herover. Tag Adam først. Adam var Allah yardımcı olsun. Kom. Den skal optages. Det kom på TV. Kom igen. Kom bare, det er også stille og roligt. Optag kampen imens. Kom igen, Adam abi. Gå langsomt nu. Skal optage mens du går. Har du fået rødt kort? Nej. Det var sikkert, der var 5-0. Nellen! Og målscorer for Sigø var nummer 15, Allan Skov. Haydar ne var? Tamam. Har du optaget den imens også, abi? Ja, det tror jeg. Ja. Optag målet. Kom nu, Tarık mand. Han er ligesom mig. Süleyman abi, vi spiller godt. Vi spiller godt, Chico. Det synes jeg. Det er også dårligt. Arde Cristiano! Ej, dommer! Hvor fordelen? Så stopper du af, mand! Hold kæft, mand! Şaka yaptın ya. Tamam şaka yapıyorsun da onlar öyle şaka bilmiyor ki. Ya bir tane hakemle gelmiş. Şaka, rolluyorsun abi. Vallahi hakemle gelmiş. Ben söyleyeyim yani. Orta saham senin ya. Ahmet ya, son bir yerde. Emre. Ja, kom ind på kæmpe. Det er på Karl.
Yapma ya. Yok, termi sağlam. Yok, ilk maç. Tamam, boş ver. Tamam. Her vores målmand skal få lige at slappe lidt af. Ja, den er flækket helt. Dommer, hvis der ikke er kontakt, kan der jo ske noget. Nej, men det er ham, der løber ud i den røde. Det er ikke den røde, der løber ind i ham. Ja, men vi er enige om, når målmanden Det må man løber ud, gerne. så fjerner man. Nej. Man står ikke på løbebane. Man står ikke på målmandens løbebane. Så var de lov til at score mål også. Det er bare ham har bolden. Jamen, det er ikke det samme, dommer. Han må ikke stå inden for målmandens løbebane. Det må man ikke. Det må man heller ikke for en spiller. Og der er en tilskuer. Færdig i banen. Det er Karlen, det der. Ja. Optog du det? Ja. Helt op. Han er på rød kort. Emre på mål. Har Emre på rød? Helst böyle birinci maçta hep böyle kavga ediyor. Değil mi? Nej, det var han råber på en væk, og så råber på den Jeg var ham. Hvad var det? Bizim yaptılar vallahi diyor. Yani Nå, kommer han godt. Han tager kortet. Han tror det er professionelt. Bizim Jarsen, han er med mig. Han var i Istanbul. Han er sådan, man spiller fodbold. Når dommeren giver gul kort, han tager kortet fra ham. Han løber rigtig sjovt. Han er så sjov, altså. Der er mål igen. Der er mål. Godt. Jeg kunne gjort det bedre. Ja, bror mand! Ja. Jeg ved det godt, jeg ved det godt. TV-redning. TV-redning. Hey! Vi har det på TV, Emre! TV-redning! Alla. Åh, det er så glemme nærmest. Jeg ved det godt, han er rigtig griner over mig. Han siger nogle egen ting nogle gange. Sabri! Det er dansker. Bøl ikke en bøl. Har I set den der, hvor han er inde til morgendagen? Ja. Hvor han kan skrue ind. Bøl Skal vi ikke gå ind på en kyst, vi siger det? Nå, hvad? Jeg siger til ham, det er Mikkel. Du er bare for Giants, Mikkel. Du vil gerne flække hende. Jeg spiller ikke i det. Det er de der træner, de spørger mig hele tiden, hvor jeg skal spille spil. Så jeg skal bare lade være.
Hvem er det, slider? Midterforsvar. Tag det på væk. Side offside. Nej! Vi har det på TV. Det var fucking koldt, man. Eller anden tænde lige. Du er nødt til at holde den nu. Jeg kan ikke. Bare luk. Vi taber lige ved, hvorfor filmer du? Skal jeg bare lukke? Vi taber. Skal jeg slukke eller?